Hej alle sammen, og velkommen til Mr. A Kurs Show. Jeg er Mr. A, som I kan se. Velkommen til en ny grueserie. Det er ikke en helt grueserie, en ny videoserie, hvor at vi får lavet nogle Q&A-videoer. Det kommer til at handle om, at I stiller mig nogle spørgsmål, og så skal jeg selvfølgelig svare på dem til jer. Og det bliver i hvert fald sådan over de næste par videoer, at det kommer til at fungere på den måde. Fordi det er netop sådan, at jeg har ikke mere grow herinde, og derfor så kan jeg ikke rigtig lave de her grow-videoer, som jeg ellers har gjort. Og der ved vi jo alle sammen godt hvorfor, eller mange af jer ved hvorfor. Og det handler jo selvfølgelig om noget indbrud, og om at jeg ikke kan få lov til at være mig selv og have mine ting for mig selv. Så det er derfor, der ikke er noget grow mere. Men til gengæld, så skal det jo ikke stoppe os i at så lave videoer og lave noget aktivisme for cannabis. Og det tænker jeg, at det her det er en anden måde at gøre det på. Så det kommer til at handle om en masse spørgsmål og fra jer til mig. Og det kan jo både handle om grow, det kan handle om planterne, det kan handle om gødningen, det kan handle om, ja, hvis jeg har lyst til at vide noget mere om mig. Selvfølgelig ikke i helt sådan mit privatliv og den vej der, og hvem jeg er udover Mr. A. Så det tænker jeg, at det skal vi sgu nok finde ud af. Der hvor I kan stille spørgsmålene til mig, det kan være på min Facebook, det kan være på min Instagram eller min e-mail. Og der står sådan set link til dem alle sammen lige hernede under videoen. Så gå derned og klik på dem, og så send nogle spørgsmål til mig. I kan selvfølgelig også stille spørgsmål nede i kommentarfeltet hernede under videoerne. Det er også en mulighed. Lad os tage det, som det kommer derhen af. Det bliver også sådan, at der kommer en ny sponsor med på videoerne. Jeg har stadigvæk min gamle sponsor fra grolys.dk, som I også kan finde link til hernede under. Og den nye sponsor, det bliver Nordland Seeds, så der kommer også frø, hvor I kan få noget, en masse rabat og så videre. Tænker også måske, der kan komme en konkurrence. Det skal jo nok kunne lade sig gøre på en eller anden måde, tænker jeg. Så det kan være, at I kan vinde nogle frø eller et eller andet. Men ellers så kommer der selvfølgelig rabatkoder til Nordland Seeds også under videoerne. Og det er jo sådan, at den, der har de største rabatter, det er Mr. A. Så det er noget, der batter. Så ja, gutter, piger, det var det for den her gang. Og husk, stille en masse spørgsmål nede i enten min Facebook, eller nede i kommentarerne, eller på min Instagram, eller hvor min e-mail. Hvad der nu lige lyster jer, hvor I har lyst til at så svare henne. Og så husk at følge med. Hvis I skal tage del i noget konkurrence, og eventuelt have nogle rabatter på enten grusdyr, eller frø, eller noget andet merchandise, eller hvad det nu har, mulighederne de er der. Så kig med, og så ses vi en gang i, ja, når den næste video kommer ud. Kan I have det godt derude. Hej hej!